spurgt mig, Anna, om jeg kort måtte fortælle om, hvorfor det er vigtigt at tro og stole på Jesus og hans ord. Og det har jeg så fået lov til, så mange tak for det. Jeg foreslår, at vi starter med en kort bøn. Tak, himmelske Fader, for endnu en dag, hvor vi kan gøre din vilje. Tak for din nåde, kærlighed og omsorg for os. Tak for de kristne fællesskaber, som bliver styrket på et sted som dette. Amen. Jeg mener, det er vigtigt at have noget i sit liv, som aldrig skal ændre sig. Noget, som man kan stå fast på. Det er Guds ord og væsen, som aldrig skal ændre sig. Der sker jo rigtig mange ting rundt om i verden, og hver dag kan man vågne op til en ny nyhed. Men også selvom hele verden ændrer sig, behøver vi ikke altid at følge med. Vores tro er ikke et produkt af denne verden. Troen er kommet til os fra et andet sted. Og den tro skal vi gå ud og påvirke verden med. Lige meget hvor mange ting ændrer sig, kan vi stå fast på hans ord, som aldrig ændrer sig. Som der også står i Hebræerbrevet, kapitel 13, vers 8. Jesus Kristus er den samme i går, i dag og til evig tid. Så vi behøver ikke støtte os til vores egen indsigt, eller stole på hjertet, eller vores tanker eller følelser. Som der også står i Jeremias bog, kapitel 17, vers 9. Hjertet er det mest bedrageriske. Det er uhelbredeligt. Hvem kan gennemskue det? Og så hvis man hopper lidt tilbage i Jeremias bog, kapitel 17, til vers 7-8, står der sådan her. Velsign nu den mand, som stoler på Herren og tager sin tilflugt hos ham. Han bliver som et træ, der er plantet ved bækken. Det sender sine rødder mod vandløbet. De frygter ikke, når sommerhuden kommer. Dets blade er grønne. Det bekymrer sig ikke i tørkeår og holder ikke op med at bære frugt. Så selvom hele verden ændrer sig, behøver vi det ikke. For vi tror på ham, som aldrig ændrer sig. Og det er derfor, det er vigtigt at tro på og stole på Jesus. For han giver os styrken, overskud og troen på, at der findes noget, som er bedre end det, som denne verden har at byde på. Og med troen på Kristus kan vi gøre denne verden en lille smule bedre ved at vise vores støtte og kærlighed til hinanden. Tak for ordet.